if we move to Canada and buy some things we don't need? Det er marts måned nu, og alligevel er der fucking sne. Hvad er det for noget? Nu er jeg på vej på arbejde, og skal arbejde 6 timer eller sådan noget i dag. Ja, og så har jeg ellers ikke nogen planer. I morgen der skal jeg mødes med Dave og Sarah efter arbejde, så det glæder mig vildt meget til. Og så har jeg en masse planer sådan op mod weekenden. Så det skal nok blive mega hyggeligt, men altså, sne igen. Og så er der ikke sne her på grund af, at jeg tager træer. Men det kommer igen. Weird. Yeah, I bring a bit of hot to it. Nu har jeg lige afsluttet en 10 timers vagt. Det her, det var Starbucks. Nej, man kan ikke se. Jo, der kan man godt se, der stod Starbucks der. Jeg havde først 6 timer på min egen Starbucks. Og så havde jeg 5 timer her på den her Starbucks. Og den havde en drive-thru, så det var lidt sjovt. Men det turde jeg turde simpelthen ikke at få det job. Men nu skal jeg hen og have en Subway. Og skal jeg bare hjem og sove. Jeg har lige fået fri og sidder nu og venter på, at jeg kan komme ned til Sarah. Eller ind til Sarah. Og jeg sidder lige og spiser en virkelig trekant. Jeg venter på, at den kommer. Den holder lige døren. Nu er vi i Metrotown, og nu skal vi ind og have Korean chicken og Korean corn dog. Yes! Og så skal vi prøve bukser måske. Og købe en sand spray i Sephora. Nå ja. Take a wait. Nej. Er det spicy? Er det spicy? Ja, det er vel spicy mayo. Det er ligesom en snobrød. Snobrød med ost. Ja. Nej. Det blev et nej herfra. Med sneglen i det er mig, der sendte det. Ja, jeg så det også selv. Ja, det lå over det hele. Der er snegle i Ikeas mad herovre i Canada. Men vi har lige købt kylling for $70. $77. Ja, hvad er det i danske? Altså, det er næsten 500 kroner. Nej. For $100 er sådan 500, ikke? 550. $100, jo. Så vi har næsten købt for sådan 300 et eller andet dollar. Altså. What? Det er et fast food sted. Altså, jeg forstår det slet ikke. Det er derhen. Nej. Det er der. Det er derhen. Jeg forstår det ikke. Ja, jeg stikker min finger der. Ja. Men jeg forstår det heller ikke. Hvordan kan det være så fucking dyrt? Og det er kun kylling. Altså, der kommer ikke pomfritter. Nej, der er radish. Der kommer pickles. Pickled radish. Det kunne jeg lave selv. Nej, det kunne nok ikke. Men ja. Ja. Og vi har lige spist den der fucking corn dog ting. Ja, det var ikke nogen succes her. Så nu kan vi jo ikke spise mere. Nej, det er også derfor, det er dumt. Du har bestilt 2. Jeg har bestilt 2, men det er fordi, at jeg vil tage det med hjem og spise det sådan som rester jo. Ja, men jeg ved ikke, om fried chicken er så godt som rester. Det er det faktisk. Jeg har prøvet det før. Jeg har en airfryer, og det er sådan, jeg kan bruge det. Altså sådan, jeg kan jo spise det 3 dage i træk her, men det er fantastisk. Jeg er bare lidt træt. Jeg har haft en lang dag. Hos mig. Jeg stod op klokken 5 for at komme på arbejde. Så vi har fået en rimelig stor pose her, og vi fortryder lidt for Sval. Det er lige, hvor meget mad der er. Vi har mad nok til hele weekenden her, så det er alt for meget mad. Jamen altså, og det er skuffende. Til prisen i hvert fald. Måske den her er lidt bedre, den har vi ikke smagt. Men, ej, det er sørgeligt. De her, love.